Filmer du nu? Ja, Okay. hej. Hej, Hvad hedder du? jeg hedder Manja. Så, Efternavn. Hvor har du dig? Interview. okay. Er det dig, der laver interview? Der er det ham. Ja, Okay, spørg mig. okay. Hvad laver du i din fritid? Jeg går i skole. Spiller pæk. Er du alkoholiker? nej. Kun i weekenden. Okay. Tager du stoffer? Nej, har gjort Var det sjovt? i gamle dage. Jamen, det var sgu sjovt nok, men så går det ud i noget farligt noget. Så brændte du en Harley. Hvad? Så brændte du en Harley. En gang imellem. Kommer du og ødelægger interviewet, eller hvad?